Ja, goddag. Hej Jørgen. Jeg vil høre, om du har tid et øjeblik til at svare på et spørgsmål. Du prøver? Ja, jamen først og fremmest, du lovede at sætte et interview op med direktøren for ATP her for et halvt års tid siden. Og det blev aldrig rigtig til noget. Jeg tror sgu ikke, jeg lovede dig. Jo, det gjorde du. Gjorde det? Ja, du lovede at sætte det op med nogen, der var mere relevant, og så sagde jeg, at jeg gerne ville tale med direktøren. Okay. Men var det ikke dig, der båndede den der samtale, vi havde lidt ud bagefter? Jo, Ja. det var det. Okay. Men jeg vil også gerne spørge til jeres nye halvårsrapport, fordi jeg kan se, at I har ændret lidt i jeres investeringer. Nå. For jeg har tidligere skrevet om, at I har investeret i 7 af Israels primære internationale våbenproducenter. Og nu kan jeg se i den nye rapport, at I har fjernet 5 af dem. Er det noget, du kan sætte nogle ord på? Nej, men du ser hvad du ser, så det er fint. Hvilke overvejelser ligger der bag det? Det ved jeg ikke. Men er du ikke også pressechef for jeres investeringer? Jo. Så du er inde i de overvejelser, der bliver gjort løbende? Det ved jeg ikke, om jeg er med i den del, der handler om pressen, kan man sige. Okay, men det er jo ret stort, kan man sige, at der er blevet for det første startet investeringer i de her våbenproducenter for første gang nogensinde i 2023, så de er blevet øget i 2024. Og nu, efter der er kommet historie ud om det, efter der har været massivt pres fra aktivister, så fjerner I de fleste af de investeringer. Er det derfor, eller er det andre årsager? Det kan være alle mulige årsager. Det kan være, at det har været en god forretning, og det kan være alt muligt andet. Det kan være alle mulige forskellige ting. Så det er ikke på grund af de afsløringer eller aktivisternes pres? Nej, det er det ikke. Det er det bestemt ikke. Okay, så I er faktisk okay med at investere i Israels primære våbenproducenter? Det sagde jeg ikke. Jeg sagde bare, at det har ikke noget med det at gøre. Hvis det ikke har været en del af jeres overvejelser, så er det kun noget, der handler om profit? Er du ikke sød at smide mig en mail med nogle spørgsmål på, så skal jeg prøve Nå, men Jørgen, prøv at høre. Sidste gang jeg skrev en mail med nogle spørgsmål, så svarede du ikke på dem. Og det tror jeg vil ske igen. Og sidste gang vi talte sammen, der og mig, så optog du det og smed det ud som en til en, uden at vi havde aftalt det. Og det er derfor, du ikke svarede på mine spørgsmål på mail? Hvad er det for mail, eller sendt? Hvad er det for spørgsmål, du har sendt til mig? Jeg kan godt læse dem op igen. Vil du svare på dem nu så? Nej, jeg vil ikke svare på den lige nu. Du må gerne sende den igen, så skal jeg nok kigge. Jamen Jørgen, jeg tror simpelthen ikke på, at du svarer på dem. Der er gået et halvt år. Nå, men jeg tror ikke, du behandler mig ordentligt, når du ringer mig op og gør det på den måde. Så når jeg ringer på den her måde, så vil du ikke svare på mine spørgsmål på mail? Er det sådan, det fungerer i presse? Nej, jeg vil gerne prøve at se, jeg vil gerne kigge på dine spørgsmål, når du sender mig dem på mail. Hvilken retningslinje har I for at blive behandlet ordentligt hos ATP? Er det sådan en, altså kan I sige det til alle journalister, der stiller spørgsmål om, jeg synes ikke, du behandler mig ordentligt, så derfor svarer jeg ikke på jeres spørgsmål? Jeg vil rigtig gerne kigge på dine spørgsmål, når du sender dem til mig, så skal jeg nok kigge på dine spørgsmål. Og så skal jeg nok besvare dem i det omfang, det er muligt for mig at besvare dem. Okay, der er gået et halvt år nu, Jørgen. Det vil faktisk være rart at få svar på dem nu, mens jeg har dig i røret. Nå, men det vil også være jeg vil også være rigtig glad for, at vi ikke skulle tage hånd om det her i en situation som den her nu, men at jeg kunne sætte mig ned og overveje, hvordan det er, jeg skal svare på dine svære spørgsmål eller lette spørgsmål. Så det handler om forberedelse. Hvem forbereder du dig så sammen med? Er det resten af kommunikationsteamet? Ej, jeg er nødt til at lægge på nu, Christian. Jeg bryder mig ikke om din måde at ture frem her. Jeg stiller bare nogle spørgsmål, Jørgen. Ja, og jeg er ikke forberedt på dine spørgsmål. Skal du være forberedt for at svare på dem? Ja, fordi jeg laver rigtig mange forskellige ting. Og jeg bliver sindssygt utryg, når jeg har dig i røret, fordi du konfronterer mig med alle mulige ting. Lige nu der er 4 minutter. Jørgen, I har selv lagt en halvårsrapport ud. Den gør ud fra, at du som pressechef er inde i. Så når jeg spørger, hvorfor I har fjernet 5 af jeres investeringer, og I også har øget investering til gengæld i Lockheed Martin, hvorfor har I så det? Jeg lægger lige så stille og roligt på nu. Send mig gerne en mail, Christian. Jeg vil gerne kigge på din mail. Okay, så du lover mig at svare på de spørgsmål? Jeg lover mig rigtig meget at kigge på dine spørgsmål. Og så jeg spørger ikke, om du lover at kigge på dem. Jeg spørger, om du lover at svare på dem, Jørgen. Det er derfor, jeg ringer på den her måde. Det er fordi, du ikke svarer på dem på mail. Men er det derfor, du ringer for skjult nummer også, så? Ja, fordi jeg har ringet flere gange før, og der tog du den ikke fra mit eget nummer. Nej, det passer da ikke. Jo, det er rigtigt. Jeg ringede flere gange efter vores aftale om et nyt interview, som du ikke svarede på. Så sendte jeg mit spørgsmål, det svarede du heller ikke på. Så ringede jeg flere gange fra mit eget nummer. Det tog du den heller ikke, og har ikke ringet tilbage. Nu ringer jeg så igen, og nu siger du ikke vil svare på mine spørgsmål. Kan du se?
Kan du se, hvordan man bliver nødt til at tage nogle andre metoder i brug, når du undviger spørgsmål på den måde? Jeg synes, din facon er lidt for vild. Jørgen, prøv at høre. Tror du på, at det er et folkemord?